Værsgo. Det hele startede med en flok drenge, der tog i byen for at morse efter en lang uge. Rune havde besluttet sig for at fyre den ekstra meget af i aften, eftersom han kommet lidt for meget ud af tøvlen derhjemme. Fyrene brugte en lang tid på at gøre sig i stand til at skulle i byen. Nu skulle I høre, hvordan hele konflikten startede. Rune, kom nu, du kraftedeme så langsomt. Du skal ikke have mere glimmer i håret. Ja, det er bare fordi, du ikke er med, nu når du er under tøflen derhjemme. Ja, slap af, mand. Jeg er sgu da done. De har besluttet sig for at gå til byen, eftersom der ikke er længere end 10 minutters gågang dertil. Fuck, min ben er ved at falde af. Jeg magter ikke at gå længere. Skal vi ikke bare ringe efter en taxa? Nej, mand, det kan vi sgu da bruge på sprut. De der taxaer, det er jo ikke andet end snyd og bedrag. De skal have 40 kroner i startgebyr, hvis man ikke giver en blæser på bagsædet. Endelig er de nået ned på diskoteket og godt i gang med at fyre den af. Rune han står over i hjørnet og i gang med at score en blond. Hvad så, babe? Skal du have en drink? Jo, Rune! Efter et par timer er de godt beruset. Rune får scoret blondinen med hjem. Dagen efter vågner de op nøgne ved siden af hinanden, uden nogen komme sig for i nat. Oh, fuck. Rune smider tøsen ud og ringer straks til sin kæreste, og han er alt for dårlig samvittighed. Hej skat, jeg har noget forfærdeligt, jeg skal fortælle dig. Okay, hvad dog? Jeg fik drukket alt for meget i går aftes. Da jeg vågnede, der lå en anden tøs ved siden af mig. Hvad fuck har du gang i, det fede svin? Jeg troede sgu, du elskede mig, men det gjorde du åbenbart ikke. Fuck!